Vil det sige, at kirken ikke spiller så stor en rolle i samfundet i dag? Nej, jeg tror ikke, den spiller en særlig stor rolle længere. Nå. Altså, mere hos de enkelte personer i hvert fald. Når der for eksempel er dåb eller konfirmation. Ja. Eller når man bare har brug for at snakke med en præst. Jamen, hvad så med de syge og de ældre og de fattige? Altså, jeg mener, munkene tog sig jo af de syge og de ældre og de fattige. Og de forsvandt jo i forbindelse med reformationen. Så hvem tager sig af dem? Ja, ja. Dem bliver en del af skatten også brugt på. Nå, nå. Min far kalder det velfærdsstaten. Velfærdsstaten. Nå. Ja, det lyder til, at Luthers tanker har været med til at sætte mange ting i gang. Også mere, end han selv havde tænkt sig. Da folk får adgang til selv at læse Bibelen, begynder de også at bruge Bibelens ord som argument for alle mulige ting. Luther ønsker egentlig kun at ændre kirken. Han vil ikke bruge Bibelens ord til også at lave samfundet om. Men Luther har sat noget i gang, han ikke selv kan styre. Hans nye tanker bliver brugt som argumenter i magtkampe mellem fyrster og i bondeoprør og i kampen mellem konger og fyrster og paven om, hvem der egentlig skal bestemme hvad. Snart er alle oppe og skændes og slås, og nogen går endda i krig. Luther havde drømt om at lave kirken om, men det skulle være den kirke, han kendte. Men hans tanker ender med at dele kirken i to. Den katolske kirke og den protestantiske kirke. Og det får også betydning for meget andet end kirken.